Da Hans Christian Andersen var en lille dreng her i byen, havde han en drøm, han huskede hele sit liv. Det var en drøm, der udspandt sig nede ved den lille flod, som hedder Odense Å, og som de kinesiske gæster givetvis har set, og som I bør gå en tur langs med. Hans Christian Andersen drømte, at der kom en prins op fra åen, op fra floden, og denne prins var kineser. For på den tid havde man en historie om, at hvis man gravede et hul dybt nok, så kom man, som vi siger, ned til kineserne. Måske er det op til kineserne, men i hvert fald et hul, det gik lige midt igennem jorden. Det var en almindelig forestilling på Hans Christian Andersens barndomstid, at bare man gravede dybt nok, så kom man ned til kineserne. Jeg vil gerne anbefale danskerne, at man ikke gør det. For hvis man graver tværs igennem jorden, så kommer man ud mellem New Zealand og Australien. Det vil være et uheldigt sted, der er meget vand dernede. Men i Andersens drøm, der kommer der en prins op, og det er en kinesisk prins. Denne prins peger på Hans Christian Andersen og siger, jeg vil give dig geni, jeg vil give dig klogskab, jeg vil give dig rigdom, jeg vil gøre dig berømt, hvis du tager med mig til Kina. Og der bygger vi et slot sammen, så kan du rejse hjem til Odense, din hjemby, og være en berømt forfatter. Det var en central drøm, Andersen drømte. Han nævner den i sin bog, der hedder Mit livs eventyr. Han vender tilbage til den igen og igen. Der er 13 eventyr hos Andersen, hvor Kina spiller en rolle. Mest berømt er The Nightingale, nattergalen. Næstmest berømt måske er Hyrdinden og Skorstensfejeren, Chimney Sweep and the Shepherdess. Men for H.C. Andersen spillede Kina en rolle. Han nåede jo aldrig til Kina. Det var svært på den tid. Men Kina spillede en rolle som eventyrets land. Og hullet igennem jorden var hans forståelse af forståelsen mellem folk. Så kære gæster fra Kina, tak fordi I tog turen gennem hullet i jorden. Jeg har selv været i Kina 15 gange, set jeres kærlighed til vores store søn, til H.C. Andersen. Igennem H.C. Andersen, igennem de fælles uddannelsesmål, vi har i Danmark og I har i Kina, der kan vi sammen nå meget langt. Det er, hvad denne konference skal handle om. Tak.